Jamen, den retning, jeg har valgt, det er helt klart oplevelses- og kulturby til Esbjerg. Og det har jeg, fordi at det er det, vi skal have fokus på for at få en langt større opmærksomhed til Esbjerg by. Vi har over længere tid kaldt os for Danmarks energimetropol, og det er vi også. Men fokuset har været meget baseret på det maskuline, på olie, gas og vind. Og nu skal vi bare have meget mere feminin ind, fordi hvis vi vil have familier til byen, jamen så er det også vigtigt, at vi favner hele familien, og ikke kun den arbejdende på havnen.